Du er bare helt vildt nuttet. Vi skal nok få det rigtig sjovt. Vi skal lege hele dagen og løbe rundt og spise en masse guf og blive de bedste venner nogensinde. Tom! Se lige det her rod. Jeg kan ikke engang vende ryggen til dig i et øjeblik. Ud med dig, Tom. Tom! Stadig ved at rydde op efter det rod, du har lavet.